Hej Jysk. Der er en lille hilsen her fra Nepal. Jeg er ved Lars Resort og har gang i et eller andet virkelig dumt. Men det skal fandme nok blive fedt det her. Jeg håber jeg har det godt hjemme på kontoret. Ses på mandag, ikke også? Slowly, that's good. You're doing good, man. Ja. Open your arms. 3, 2, 1, banjo. For helvede, det er lækkert. Hjemme på kontoret på mandag. Det er nu bedre at hænge her, synes jeg. Fuck me. 160 meter. Nepal, Lars Resort. Ingen laviner. Jeg lever stadig. Jeg synes, jeg er sådan rimelig meget blod i mit hoved lige nu. What's that? Vi ses snart.